Dette er Adam og Ursula. Adam og Ursula har været i et forhold i omkring 5 år. De er meget glade sammen. Det her er en hverdagssituation for Adam og Ursula. Som der ses, er de meget forelskede i hinanden. Dette er, hvad de bruger deres skoledag mest på. Hvem er det, du skriver med? Det ser ud som om, at Ursula har fået et bekendtskab til en anden dreng. Hvad vil Adam gøre ved det her problem? Ursula virker en lille smule ked af det nu. Men jeg kan se, at klassens lækre dreng, Tim, tænker på at gå over til hende. Tim går afsted mod hende. Og lander til sidst over ved Ursula. Ursula er selvfølgelig lidt bange for at snakke med Tim til at starte med. Det er derfor, hun ikke siger mere end Tim har jo skrevet til Ursula nogle gange. Tim overvejer at gøre noget. Der flyver en masse tanker rundt i Tims ansigt lige nu. Tim kan godt lide at røre ved Ursulas store bryster. Men hvad må Adam siger til det? Adam er imidlertid gået over til psykologen Morten Mikkelsen. Og se hvad der sker herovre. Adam, kan du fortælle mig om dit problem? Nej. Det bliver du nødt til, ellers så kan jeg ikke hjælpe dig. Adam, vi bliver nødt til at arbejde sammen her. Morten prøver forgæves at få fat i Adam. Men Adam nægter at snakke med Morten om hans problem. Måske vil det hjælpe, hvis speakeren fortalte, hvad der var galt. Det ser ud som om, at Ursula har skrevet med en anden person end Adam. Og Adam er nu bange for, at han skal til at slå op med Ursula. Hvem er det, der har skrevet med Ursula? Adam er nu kommet ind i klassen. Kurva! Hvad er du gang i? Kurva! Hvorfor lige mig? Hvorfor fucking Tim? Hvad fanden er der galt med mig? Hvorfor er jeg ikke nok til dig? Kurva! Adam har begået, hvad der betegnes som kærestevold på Ursula. Ursula virker meget ked af det nu, og Adam forlader stille og roligt lokalet. Den næste dag møder vi Adam i skolen igen. Adam, hvordan har dig og Ursula det i dag? Jeg har det helt fint. Der er ikke noget der. Hvordan føler du, når du ser, at Tim og Ursula sidder og snæver foran dig? Det har jeg det selvfølgelig ikke særlig godt med. Jeg ved ikke, om det er bare en fejl, Tim han har lavet. Om han har taget fejl af Ursula. Vi ser Ursula komme gående her. Adam smadrer nu Ursula igen og igen. Igen, henholdsvis igen og igen. Hvordan får det her dig til at føle, Ursula? Det kommer meget kliché, altså, jeg kunne virkelig godt lide ham, altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Måske har det noget at gøre med, at du snævede med Tim. Nå, hvem har sagt det? Det passer altså med overhovedet ikke. Okay. Synes du, det var en dum idé at udøve vold på din kæreste på den måde? Nej, jeg har det helt fint. Hvordan havde du med, at Ursula faktisk ringede ind til brød tavsheden og fortalte om sit problem? Det ved jeg ikke.
Det er sgu helt i orden. Adam mener, det er okay. Jeg tror bare, jeg prøver at lyve mig igennem det.